Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne fortælle noget. Så jeg skal snart til at lave et spil. Jeg er begyndt på det, men jeg sagde, det nok vil komme ud om 2 eller 3 måneder. Men det bliver nok ændret til måske et år, fordi det kommer til at tage alt for lang tid at lave. Okay, så jeg har planer om at lave meget på det spil. For eksempel Mark får Marks hat, Jakob får Jakob F får Jakobs spadeand. Og ja, lidt forskellige. Altså Mark og Jakob er nogle af mine bedste venner. Så ja, jeg vil gerne have dem til at have noget i det her spil. Altså vi har også planer for alle mulige forskellige våben og sådan nogle ting. Og spillet kommer til at hedde Monkey World. Det er aftalt mig og en anden ven jeg har, som hedder Axel, som kommer til at være en administration i spillet. Okay, så spillet kommer så til at gå ud på, at du kan arbejde sammen med du er en abe. Så kan du arbejde sammen med andre spillere, som også er aber. Så kan I for eksempel lave klaner. Man kan også lave krig og bygge baser og sådan nogle ting, man nu laver i sådan et spil. Så kan man også få alle mulige sådan accessories og sværd og bazookaer og så guns og lidt forskellige ting. Der kommer nok også til at være forskellige sådan våben, måske en mech eller en tank. Jeg har også planer om at bygge en helikopter, men det ved jeg ikke lige. Det kan være, det kommer i næste opdatering efter spillet kommer ud. Ingen anelse. Men det kommer til at være en meget sådan stor beta, fordi at jeg er ikke så god til at bygge spil. Ja, så det finder vi lige ud af, hvordan jeg bygger det. Okay, så nu er vi sådan tæt på midt i videoen. Eller, det tror jeg i hvert fald. Men så er det sådan midt i videoen, så vil jeg sådan godt spørge, om I vil like eller subscribe til min YouTube-kanal. For det vil jeg rigtig gerne kunne lide. Eller, ja, mit dansk er dårligt. Jeg vil godt kunne lide, hvis I gad at like og subscribe. Det vil gøre mig rigtig glad. Ja. Okay, så altså, jeg havde egentlig tænkt, at jeg giver nogle leaks, men jeg har ikke nogen leaks. Så det ved jeg sgu ikke lige, hvordan jeg vil gøre, hvis jeg ikke har noget. Altså, mappet er ikke færdigt. Der er alle mulige accessories, jeg skal lave, som ikke er færdige. Våben heller ikke færdigt, ja. Der kommer til at være rigtig mange ting, som jeg mangler at lave på. Så det bliver sådan lidt irriterende sådan at lave, for det kommer til at tage rigtig, rigtig lang tid. Og så, så er der også det, der hedder, så skal man også scripte, som jeg er rigtig dårlig til. Så jeg ved faktisk ikke, om det er et år. Måske et år og 3 måneder, det ved jeg sgu ikke lige. Det finder vi ud af, men der kommer også snart til at være sådan en konkurrence om Robux, så I siger bare til, hvis I vil være med. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan sætte kommentarerne til. Det kunne jeg ikke. Jeg har ikke gjort det i alle andre videoer, fordi jeg ikke rigtig kan finde ud af det. Men ja, det skal jeg nok gøre. Så ja. Så okay, så jeg har også planer om at lave sådan nogle rundt omkring på mappet, så vil jeg proppe sådan nogle merchants, som vil sælge ting og alt muligt. Og så den måde sælger ting, han sælger så ting, og så den måde du kan købe det på, det er sådan nogle, du kan få penge, og så nogle ting, og så er der, Og selve pengene i spillet, det er sådan nogle mønter med abemønter-agtige ting. Bare for mønter med bananer på. Men så er der når sådan nogle ting bliver færdige, så skal jeg nok enten tage et billede og lægge det ud på, og linke det på YouTube, eller så vil jeg lave en video om, hvor jeg viser nogle leaks til spillet. Så ja, det glæder jeg mig rigtig meget til.
Og så kommer jeg også... altså, jeg sagde jo godt, at der skulle være en mech i spillet tidligere. Så jeg kan fortælle nogle ting, mech'en kommer til at skulle gøre. Der skal for eksempel lave sådan... Den har for eksempel et sværd på sin hånd, som du kan skifte. Hånden kan så skifte. Hvis du vil have en laser på hånden, så kan du gøre det. Hvis du vil have et sværd, hvis du vil have et andet sværd på hånden, så kan du gøre det. Og så den 2 arme har du, og så har du sådan en krop, som du skal styre med sådan nogle controls, som kommer til at stå inde i sådan en bog, du kan lave rimelig billigt. Så har den også sådan en taske, som er en farmanart. Og så er det sådan en palmetræ, som laver bananer, eller vokser bananer, eller hvad du vil kalde det. Så kan du så bruge det til at lave penge. Altså, du skal også bruge guld, men ja. Det er så lidt, ja. Så det skal du så bruge for at lave penge. Så det er vel lidt en gående pengemaskine, hvis du har lyst. Ja. Så har jeg ikke rigtig så meget sådan mere at fortælle. Udover, ja, at jeg glæder mig til at se jer i den næste video. Så vi ses! Hej! By the way, like and subscribe.